Fuck, jeg gad godt at have noget, der faktisk virker, i stedet for det SFX-pis, altså lortehåndte. Jeg vil ikke komme og hjælpe mig med det lort. Jo, det kunne jeg godt. Skal du noget i dag? Nej, jeg tror jeg. Nej. Skal du ikke? Okay, jeg skal heller ikke arbejde, det er jo faktisk ikke perfekt. Ja. Så hjemme med mig klokken 3, cirka. Ja, det kan jeg godt sige. Klokken 3? Har du noget øl, vin, et eller andet? Jeg har en vin. Jeg har altid vin. Jeg har altid øl. Det er fedt. Så passer det. Det er fedt. Det var lækkert at få tid i fri, mand. Ja, fandme. Nu skal jeg fandme bare hjem. Så kommer du så bare efter. Ja, jeg tænker, jeg kommer sådan lidt senere, fordi jeg skal til bus. Nå, jeg skal bare kvære på. Ja. Det var jo. Ja. Det er lækkert. Ja. Og jeg skal ses. Ses klokken 3. Moin. Jo, der så kunne du være der. Ja. Har du pengene? Ja, klar. Yes. Men pas på, det er farligt især det der. Det er hårdt. Ja. Ses. Det er så koldt udenfor. Ja. Der er sgu ikke til at kigge på den her knallert. Ej, fuck det, vi drikker sgu. Okay. Det går jeg med til. Er du med til det? Nu har jeg været fin i dag. Nu har jeg tænkt over, hvad fanden vi skal have. Jeg har fundet ud af, at vi skal have en 2008 af. Nå for fanden. Ja. Den ser fandme god ud. Jeg tror. Jeg skal prøve at smage den. Ja. Så... 2 glas. Yes. Så en til mig her. Så. Er det allerede den første? Det var det. Skal vi have en til? Selvfølgelig. Skulle du ikke lige ud og spørge din far, om han havde nogle øl? Jo, det kan jeg godt. Stærk. Det kommer lige om 2 sekunder. Ja. Fuck, hvor fedt, mand. Det er bare lækkert. Hvad? Ja, fandme. Ja, fandme. Fuck, mand. Det er lige for, hvad det ikke skulle være mere. Men hvem kan ikke ændre noget igen? En tredje øl. Jeg har lige lidt ekstra med. Hvad nu? Sådan en lille joint. Skal du med så ryge den? Ej, hvad fanden? Nej, det kan jeg sgu ikke. Jo, kom nu. Der sker ikke noget ved det. Jeg har vist nok i forvejen. Ja, der sker jo ikke noget. Det er jo kun én gang. Så læg ud. Ja. Så læg ud. Giv mig den der bedste. Det føles godt i går.
Fuck, man. Det skal lige. Hvis jeg aldrig skulle gøre det der lort der. Fuck, man. Fuck. Jeg er dårlig. Fuck, man. Skal vi have en lille øl? Det kan vi godt. Super, Carlsberg. Super. Det er lige meget. Super. Fuck, du er vild sidste weekend. Skal vi have den igen? Nej, fandme nej, men jeg skal det der pis igen, mand. Er du sikker? Kom nu. Nej, fuck nej, jeg skal ikke det der pis igen. Jamen okay. Tager mig bare selv. Fandme pas på det der lort der. Jeg er kraftet med afhængig, og så ender du sådan en eller anden fed junkie. Hvad kalder du mig? Jeg kalder dig ikke junkie, men det bliver du sgu da, hvis du bliver ved med det pis der. Ej, det gider jeg fandme ikke finde mig i det her, mand. What the fuck? Det er jo rigtigt. Ej, du skal se dig selv altså. Hvad fuck mener du? Hvad fuck vil du? Sorry, jeg er sent, mand. You wanna tell Jeg me har what this sgu is lidt all på konen about? og sådan noget derhjemme, mand. Har du penge? Jeg har kun 20 kroner den her gang. Kan jeg give dig resten næste gang? Det er sgu fint, bare fordi du skulle ved at blive lojal, du. Ja, tak. Tak. Søs. Even my mama thinks that my mind is gone, but I ain't never crossed a man that didn't deserve it. Me be treated like a punk, you know that's unheard of. Har du penge, eller hvad? Jeg har kun 34 den her gang. Jeg lover, at næste gang der får du dem alle. Wallah, hvis du, så skal du kraftedeme meget give mig dem. Ja, jeg lover. Næste gang, hvis du ikke giver mig dem, så får du fucking smadret. Forstået? Ja. Because I've been working myself down to the bone, and I swear on Grandpa's grave I'll be paid when I come home. Well, I need dollar, that's what I need. Said I need dollar, that's what I need. Well, I need dollar, that's what I need. And if I share with you, I'm the kind of G the little homies wanna be like, on my knees in the night, saying prayers in the street light. Hey. Ja, Wallah, har du pengene? Ej, jeg har sgu ikke lige pengene. Jeg har glemt dem igen. Så skal du kraftedeme bare gå igennem, mand. Kan jeg ikke lige få dem med? Nej, kraftedeme, du kan ikke, mand. Hvis du ikke har pengene inden fredag, fucking smadrer dig. Ej, det skal vi ikke have. Det må du undskylde. Jeg smutter Nej, dem. det er kraftedeme ikke undskyld. Kraftedeme, giv mig de penge, mand. Smadrer dig. Gutter, du skal lige smadre det her pikko, mand. Han giver mig ikke mine penge. Er du klar på det? Ja, selvfølgelig er Tom Basket. Jeg skal nok hjælpe dig med flækker. Ja, hvis han ikke giver mig de penge inden fucking fredag, mand, så er han fucking færdig. Forstået? Ja, så er det godt, drenge, mand. Fucking tager det pikko, mand. Jeg tror, det er her, han bor, mand. Er du sikker? Ja, 100%. What? Han så! Kom her, din pikko! Fint! Kom her, mand, din pikko! Hvor er fuck kan du spille? Fucking sagde du, skulle give mig de penge, mand. For hjælpen, bror. Selvfølgelig altid. Bare gang til mig, hvis du bruger for hjælp. Ja, det er i orden. Ses. Ja, ses.
Jakob, hvad fanden laver du her? Hvad vil du? Det skulle da Malte, din gode. Malte? Ja? Kan jeg lige få nogle penge til noget drik eller noget? Ja. Jeg skulle lige se ham. Nej, jeg har sgu desværre ikke nogen kontanter. Hvad fanden er der sket med dig? Sådan lidt lort, det er alt det der hash og alt det alkohol, jeg har fået. Det tager sgu lidt pengene. Hvordan går det med dig, Malte? Men det går sgu egentlig meget godt. Jeg har lige købt en ny Porsche og sådan noget. Jeg har fået et rigtig lækkert hus med en rigtig god kone. Du har lyttet til, hvad jeg sagde, altså. Ja, det lyder godt. Har det godt, ikke? Jo, tak. Turn to $1 million and we all rich. That's just how I feel. Be the last one out to get the stove. No way. Love one of your bucket-headed hoes. No way. Hit the streets and we break the code. No way. Hit the brakes when they on patrol. No way. Be the last one out